Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg sidder inde på, det ved jeg ikke, om du kan se her rundt bagved mig, men jeg sidder inde på mit kreative værelse. Og hvad laver jeg her? Jo, jeg forsøger sådan set at lave det, som jeg lige har lavet en video om, der hedder opdateringer. Husk at opdatere dine ting. Det er en væsentlig ting, hvis du gerne vil have dine ting, de er helt op til dato. Samtidig så har jeg prøvet nogle forskellige ting, jeg sagde af, og jeg har opdateret DaVinci Resolve på den her. Så den er oppe på 17. Nu er jeg spændt på at se, hvordan den kommer til at køre. Det er... Det er meget spændt på, for det her, jeg tvivler, og jeg har været i tvivl længe, om jeg overhovedet skulle opdatere den, eller om det kunne betale sig. Så ja, nu har jeg gjort det. Så må vi se, om den bare crasher, eller hvad delen der sker. Men det sidste, der er mange nye features i, så det bliver jo spændende. Den bitte bærbare herovre, den har lavet stort set opdateringer på sådan noget som det kamera, jeg bruger her. På mit GoPro, på min Crane 2. Jeg har faktisk ikke opdateret DaVinci Resolve derovre, fordi... Og så, det bedste af det hele der. Jeg plejer altid at døje med at skal have min GoPro-videoer kørt igennem DaVinci Resolve over på min bærbare maskine, og så over på min, over på min stationære maskine. Efterfølgende, de har været inde i den der, for at jeg så kan bearbejde dem. Hvorfor? Jo, fordi jeg ikke havde Kodak noget. Jeg havde ikke... Den her stationære computer var ikke i stand til at kunne læse den form for Kodak, mit GoPro det brugt. Hvorimod det var den anden så i stand til. Så for jeg endelig langt nu længe ved hjælp af en kære Svante, der faktisk netop i dag... Det skal jeg nok ikke sige, men tillykke med fødselsdagen. Så ved man, hvor længe siden det er, hvis man kender Svante. Så nu kan jeg helt uden problemer bare køre den ind og køre den igennem, og så kan jeg faktisk også redigere den ind i programmet nu. Så det glæder mig bare usædvanligt meget til, at jeg ikke skal igennem to processer for at kan... Fordi det med, at jeg skal lave videoer, skal gerne være sjovt. Det med, at jeg skal lave videoer, skal gerne være spændende og interessant og motiverende. Det, der er demotiverende, det er faktisk, når man lige pludselig skal til at have fat i en mikrofon, have fat i belysning, have fat i lys, have fat i setup og scene og belysning, altså lys med lys på, ikke? Jeg kører jo ikke bare, jeg kører en lampe her, ikke? Så kører jeg en lampe derover bagved, og så kører jeg noget farvet, kulørt lys herover og samtidig deroppe og sådan noget. Og det hele, det skal lige sættes op, før jeg overhovedet kan gå i gang med at optage, i stedet for bare at gribe kameraet, som jeg gør lige nu, for lige at gå lidt tilbage til der, hvor det er et eller andet sted bare sjovt og underholdende at optage og vlogge og gøre det her med at sætte sig ned og snakke til kameraet. Det har jeg faktisk ikke gjort i et stykke tid, fordi jeg gerne vil være sikker på, at jeg rammer en vis standard. Og jeg kan se, at de seneste videoer, de er meget, meget mørke, meget, ikke dystre, men de har en sort mørk tone over sig med belysningen. Der er ikke rigtig, det er ikke sådan total, hvis man gjorde sådan her for eksempel. Skal vi se, det er ISO der. Ja, du skal ikke have autovej. Men det her, det vil måske være sådan lidt mere fornuftig belysning, ikke? Og det er sådan, det jeg ikke har kørt på det seneste, der har kørt meget mørkt. Og så fordi jeg skal sætte det hele op og være scenesat og klar og så videre. Det her, det er der, hvor man bare griber kameraet og snakker i 5 minutter. Det er det. Det er det basale af vlogging og YouTubing. Og jeg bruger GunMic lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, om der er rumklang herinde. Jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg tror, jeg har været demotiveret i lang tid. Ja. Fordi at for at lave en video, så skal du lige bruge en halv time på at sætte lys op. Du skal lige bruge tid på at finde rekvisitterne. Du skal lige bruge tid på at gøre ditten og datten, for at kunne... Ja, jeg vil gerne have den der. Jeg kan godt se, det er meget mørkt. Det kan jeg godt se. Vi kører lige derop. Men i bund og grund, så har det været meget demotiverende for mig at lave videoer i lang tid. Så i dag så tænkte jeg, at jeg griber kameraet, og så prøver jeg bare at se, hvad der sker. Og det her, det har ikke været visuelt spændende. Der har bare været, at jeg sad foran en computer fra den ene til den anden, fra den ene til den anden, fra den ene til den anden. Der var hele tiden noget, der skulle trykkes på. Og nu kan man så ikke se alt det, jeg har lavet. Jeg stod op klokken 8 i morges, og klokken er nu 1. Man kan ikke se det nogen steder, men der er sket meget. Jeg har fået gjort meget. Det er bare ikke til at se. Det er også lidt demotiverende engang. Ja. Det er ikke altid lige sjovt at være YouTuber, det er ikke altid og dem, der kan holde hypen op, tillykke med det, og dem, der kan blive ved med at lave videoer, hvor du bare tænker, de har ingen problemer overhovedet, de kører bare ud af på skinner og sådan noget der. En gang imellem, så det der med at være sammen med andre, der også laver det samme som dig, deler din hobby, det er noget af det, jeg savner, det er noget af det, jeg synes, der er fedt. Og det har coronaen godt nok lige været skyldig, det ikke er sket særlig meget i. Men der er noget, jeg glæder mig til, et projekt, jeg glæder mig til, som jeg er meget, meget spændt på, så se, hvad udkommet er, hvad det bliver. For jeg skal sammen med Kevin Pedersen lave noget musikvideo på et tidspunkt for ham.
Så det glæder mig utrolig meget til. Jobber. Ja, det var en hjerte-til-hjerte-snak lige foran mit vindue. Så kunne I lige se, at det er faktisk en naturlig belysning, det her. Lige ind i vinduet. Og så har jeg stadigvæk loftlampe og alt muligt tændt. Det er så fjollet. Det er så bare strøm ud af vinduet. Ikke? Men tak fordi du gad at kigge forbi ind på min kanal. Og have den her hjerte-til-hjerte-hånd-til-hånd-snak. Hold den flyvende. Mit navn er Brian. Moin.